Ja, så har jeg om Lykkeindex, eller Better Life Index, som jeg har taget noget fra OECD Better Life Index hjemmeside. Og hvad er Lykkeindex? Lykkeindex, Better Life Index, er designet til at sammenligne nogle af de vigtigste faktorer, ligesom uddannelse, bolig, miljø, job og så 7 andre emner. Og dem der er med, det er OECD-landene, det vil sige, der er 34 lande, som er med. Og der har været debat på det seneste, om det er den måde, man skal kigge på landene, eller om man skal kigge på andre måder at kigge på landene. Om man ser BNP på den rigtige måde, eller om Lykkeindex, eller en helt tredje måde at kigge på, hvad rammer den.